Hvad er bæredygtig udvikling? Hvad er bæredygtig udvikling? Hvad er bæredygtig udvikling? Hvad? Det ved jeg ikke. Do you know what sustainable development is? Ved du, hvad bæredygtig udvikling er? Hvad er bæredygtig udvikling? Bæredygtig udvikling handler om at spise hele æblet. Fuck multinational, fuck capitalism. Ja, jeg tror, det bliver noget med grøn energi og genanvendelige ressourcer. Undskyld, kan du fortælle mig, hvad bæredygtig udvikling er? For mig er bæredygtig udvikling en udvikling, der ikke belaster miljøet. En udvikling, der er bæredygtig. Jeg tror, bæredygtig udvikling er, at man fører det videre, så man kan leve af det efterfølgende, der kommer en fremtid. Hvad er bæredygtig udvikling? Hvad?